Er kommunalbestyrelsesmedlem i Vejle, Poldre Gorm Petersen. Ja, kære årsmødedeltager, hvor er det en fantastisk dag i dag. Jeg kan godt forstå, at Pernille fik en tårer i øjnene, når hun står her og ser den store flok nye borgerlige, som vi allerede er i stand til at samle. Det er helt fantastisk. Og jeg er rigtig stolt af at kunne stå her og være en del af nye borgerlige i dag. Det er jo også sådan, at vores parti, der er rigtig mange, som ikke har været engageret i politik før, og det synes jeg faktisk er en rigtig, rigtig stor plus, sammen med os, der så har erfaring. Det er godt, at vi kan tiltrække nogle nye mennesker, borgere, der i den grad byder ind nu med at ville være aktive. Vi er så også mange, der jo ikke rigtig kender hinanden endnu, hvis I kan håbe, at selvfølgelig vi kommer til. Men derfor har jeg valgt lige at fortælle lidt om, hvem er jeg? Hvorfor er jeg her? Og hvad kan jeg bidrage med? Således at Nye Borgerlige kan få et stærkt fundament i det politiske landskab. Mit navn er, som sagt, Holger Krohn Petersen. Jeg kommer fra en lille landsby, Brandbydal i Vejle Kommune. Jeg har en erhvervsfaglig baggrund, som er uddannet kok og blev i den branche i næsten 25 år, for derefter at blive sælger i rengøringsbranchen i 18 år. Ved det sidste kommunalvalg, der var jeg så heldig, at for syvende gang blev jeg valgt til byrådet i Vejle, tredje flest personlige stemmer. Derudover så var der også 3.000 mennesker i Region Syddanmark, der syntes, jeg skulle have en plads i regionsrådet, og det sagde selvfølgelig rigtig mange tak for. Og på grund af de to gode valg, der må jeg så sige, at så stod timerne ikke til med i døgnet, og derfor valgte jeg så at opsige mit arbejde og blive fuldtidspolitiker. Og det har jeg aldrig fortrudt, for det er rigtig spændende. Min politiske erfaring, den er jo så 27 år i byrådet, 3 år i regionsrådet og 14 dage som stedfortræder i Folketinget. Og når jeg nævner de 14 dage, så er det faktisk, fordi de 14 dage, det har været de mest spændende 14 dage i mit lange politiske liv. Jeg har også derudover været så privilegeret at kunne sidde i Kommunernes Landsforenings stående udvalg, og en kortere periode, også i KL's bestyrelse. Jeg har været med til at bidrage til mange forskellige politiske forlig og deltaget i mange konstitueringsforhandlinger, både i KL, i Kommunekontaktrådet og i byrådet. Det var så lidt om mig, og hvorfor er jeg så her? Det kan jeg kort sige, fordi det er, efter at jeg har forladt Dansk Folkeparti for 2 år siden, så var det faktisk min plan at opstille på min egen liste til byrådsvalget i Vejle. Men så kom Pernille Vermund og Peter Seier Christensen, som sendt fra himlen, vil jeg sige, med et nyt borgerligt principprogram, hvor jeg fuldstændig kunne genkende mine egne politiske holdninger, og derfor er jeg her i dag. Tak. Og så til det allervigtigste. Hvad kan jeg så bidrage med for at gøre Nye Borgerlige stærk på den politiske scene? Jeg vil, ligesom jeg vil opfordre jer alle sammen til, at bruge de platforme, vi hver især har, til at udbrede kendskab til Nye Borgerlige. Min platform, det er regionsrådet, det er byrådet, det er som anden viceborgmester, det er som udvalgsformand for seniorområdet i Vejle, og forhåbentlig bliver det også som folketingskandidat om 14 dage. Med disse platforme, der kan der med rette forventes en stor indsats fra min side, og den er jeg parat til at yde. Med de mange år i politik, så har man jo også fået opbygget et godt politisk netværk, som forhåbentlig også kan hjælpe Nye Borgerlige, når vi kommer i Folketinget
og skal forhandle også til resultater i forhold til vores politik, at vi så der kan jeg bidrage til, at vi får noget indflydelse på de forskellige ting. Og det er jo de ting, som jeg vil fremhæve lige her kort, det er at stoppe al asylbehandling i Danmark, at udvise de kriminelle udlændinge efter den første straf, at nedlægge regionerne, at vi også tager et fælles ansvar for samfundets svageste, at vi fortsat har skattebetalt sundhed og uddannelse, at vi viser mere tillid til kommunerne og til de professionelle ansatte, som vi har, om det så er skolelærer, det er i hjemmeplejen, eller hvor det er, vi skal vise mere tillid til deres faglige kompetencer. Og vi skal give mere frihed til den enkelte borger til selv at bestemme mere over eget liv. I det hele taget vil vi jo mindre stat og mere menneske. Jeg vil ønske alle rigtig god kamp ude i det ganske land, og jeg er sikker på, at ved fælles hjælp, så bliver Ny Borgerlig en stor succes. Pernille og Peter har gjort det næsten umulige på under et år, og som er skyldig, at vi kan stå her i dag. Det er fantastisk. Men nu skal alle vi andre, også i arbejdstøjet, mange af os har været det, I har sikkert været det alle sammen et stykke tid, men nu skal vi for alle i arbejdstøjet, vi skal ud og tegne nye medlemmer, og vi skal ud og fortælle om Ny Borgerlig. Tak fordi I lyttede.